Hej, mit navn det er Mathias. Jeg vil godt vise jer et korttræk i dag. Det ene, jeg vil vise jer to hedder det. Det ene, det hedder Faxe, og det andet, det hedder Firene kommer. Okay, vi starter med det, der hedder Faxe. Det går ud på, at du skal bruge 9 kort. Jeg vil godt lige blande den, så I tror, det ikke er fup. 9 kort. Tag 9 kort. Okay. Det er godt. Så har jeg de 9 kort, så tager jeg 4 af dem. Viser jeg det ene. Læg ned igen, tager de 4 kort. Og så husk, det er dem I gør det med. Han må sige stop, lige når det passer ham. Stop. Okay, så er det her. Så skal han lægge hånden på, og han må overhovedet ikke kunne se noget, så ligger den godt der. Så gør man sådan her, der skal lige nogle kort ind. Okay, mange tak. Så jeg viser det, der hedder Firene kommer. Jeg skal bruge cirka en kvart del af bunken. Og kameramanden har lagt 4 kort til side til mig. Okay, så tager de 4 kort. Lægger dem ud på hver. Så gør vi sådan her. Så er det nok blandet. Og så gør vi sådan her. Olle. Jamen så, det var det. Jamen, tak for alt. Hej hej.